Velkommen til FGU Nordsjællands TV. Vi har på medielinjen her valgt at lave det, vi kalder for et social media studio, som man kan se her. Og det har vi gjort i den anledning, at vi egentlig gerne vil, at tanken det er i hvert fald, at vi går rundt på de forskellige linjer her på skolen og laver nogle forskellige optagelser og interviews af de forskellige elever. I denne uge, der har vi været på samspilsholdet, vi har været på auto, vi har været på træ, vi har været forskellige steder. Og de første tre mennesker, vi lige skal høre lidt om, det er August, Olivia og Cecilia, som henholdsvis er i samspil og på køkken. Hej, vi er på vej over til samspil. Og på samspil, der laver de en masse såsom beats og producerer en masse forskellige ting. Og der skal vi over og snakke med en, der hedder August. Og August, der står lige her. Det er simpelthen for genialt. Så vi skal lige ind og snakke med nogle forskellige mennesker derinde. Der er nede med August, og det glæder vi sig rigtig meget til. Nu skal vi ind og snakke med August, og August han vil gerne fortælle lidt om, hvordan man laver et beat i et program, og det gør vi lige her. Kom. Hej August. Goddag, goddag. Jamen, for dalen da. Ja. Vi kunne da godt tænke os at vide lidt om, jamen til at starte med, hvornår startede du egentlig her på FGU? Jamen, jeg startede på FGU for cirka et år eller et halvandet år siden. Ja. Og så har jeg jo mainly gået herover på samspilslinjen, men fået lidt, hvad kan man sige, plads til at arbejde på egne projekter, fordi jeg er meget, min tilgang, eller min indgang til musikken, det var produktion, så det har ligesom været mit go-to. Så jeg har fået lidt, du ved, en hellig plads herinde, hvor jeg får lov til måske ikke at spille så meget samspil nogle gange, hvis det her, det sker på det tidspunkt, ikke? Hvornår havde du interesse for at lave, for eksempel sådan noget med at lave beats og sådan noget? Jamen, det startede faktisk med, at jeg ville rap, og så skulle man bruge nogle beats, og beats, de kan godt være halvdyre, især når man ikke tjener nogen penge, og så var jeg sådan, så lærte jeg det sgu selv. Det tog så 3-4 år, før det begyndte at lyde som noget, man gad at købe, ikke? Og så bliver jeg bare fanget af processen hen ad vejen, og får næsten sådan lidt abstinenser, hvis jeg ikke laver det i en uge eller sådan noget, ikke? Du ved, det er sådan... Hvor meget laver du så, lad os bare tage på ugebasis, hvor mange beats kan du nå at lave sådan på en uge? Jamen, på en produktiv uge kan jeg næsten nå at lave, altså jeg kan lave cirka 2 færdige idéer om dagen, ikke? Og så er det ikke alle idéer, der ligesom jeg føler er værd at fuldføre, men så jeg vil sige, at jeg laver omkring 4-5 dope beats om ugen, hvis jeg er aktiv og motiveret, ikke? Okay. Og når du så har lavet de her beats, er der så nogle kanaler, du ligesom har kendskab til, som kører det af dig, eller hvordan foregår det? Jamen, jeg har sådan, her for eksempel, sådan har jeg startet en webshop op via BeatStars. Hvis folk kender til produktion, så kender de også BeatStars. Og så poster jeg dem på YouTube, og så, du ved, lidt branding og lidt marketing her og der, når jeg ellers keder mig, ikke? Så det kunne være fedt at lave et hit for en eller anden på et tidspunkt, ikke? Men lige nu er det faktisk bare, altså jeg nyder at lave det, så fedt. Ja. Selve FGU, hvad har det gjort for dig i den tid, du har været her? Jamen det har jo vist mig, at hvis du gerne vil gå din egen vej, så er der faktisk også mulighed for det. Du skal godt nok grave lidt dybere, og du skal være klar på at sige, okay, alle mine venner tager gymnasiet, og alle mine venner tager en erhvervsuddannelse, og jeg sidder her på en FGU, men jeg laver det, jeg drømmer om at leve af. Og det har været en rigtig god introduktion til det, og så også, at du altså bliver mødestabil, men at du også har normal undervisning som dansk og matematik. Så du, altså du, man kan ikke blive helt virkelighedsfjern, vel? Du ved, det virkelige liv banker også på døren, men man har god mulighed for at sidde og lave det, man også elsker. Så det har givet mig rigtig meget at gå på FGU, det må jeg indrømme. Fedt. Inden vi lige begynder at høre lidt om, hvordan man laver sådan et beat. Hvad tænker du, du skal lave efter her? Udover drømmen om at kunne sælge beats. Primært er det en HF enkeltfag, fordi så vil jeg gerne vælge nogle fag, der for eksempel sådan noget som erhvervsøkonomi, så jeg ligesom kan få styr på tingene bag. Hvad kan man sige? Hvad siger de? Make business, serve art, ikke? Så jeg vil gerne have styr på business-delen, og så her de sidste halvandet år, føler jeg ved at få styr på kunst-delen, ikke? Eller hvad man nu kalder det.
Smukt. Ja. Genialt. Jamen, skal vi ikke hoppe ud i det, og så sådan en nem forklaring for dem, der sidder ude på den anden side af skærmen, ja. Hvis de godt kunne tænke sig at lære at lave beats. Hvad er det så det første, man ligesom tænker på? Det er at finde en DAW, hedder det. Det er ligesom, det er bare et program, som du kan lave musik i. De mest kendte er umiddelbart Logic, Ableton, FL Studio, og så er der også nogle andre små, der... som jeg ikke helt har styr på, for jeg arbejder primært i Ableton, og det er også Ableton, vi skal arbejde i dag. Okay. Jamen, sådan helt groft, så kan du sådan set bare gå i gang og fortælle lidt om processen. Jamen, jeg tænker, vi laver et hip-hop trap beat-agtigt. Mm. Jeg forbereder en lille smule, så jeg ved, at afkommet er nogenlunde, når vi skal på national tv. Mm-hmm. Så tænker vi laver, vi starter med, altså jeg plejer at starte med at finde en fed lyd, jeg godt kan lide. Og jeg har fundet den her, som er sådan en brass ting, så vi har lidt mere volumen. Så vi har den kørende. Jeg spillede det her, jeg kan ikke lige huske, hvordan jeg spillede det, fordi jeg kender kun skala, og jeg kender ikke sangen på den måde, så du ved. Mm-hmm. Mange af de melodier, jeg ender med, bliver sådan noget improv, og så fordi jeg optager det, som du kan se her, hvis jeg trykker her. Så tæller den ned i det tempo, jeg har valgt, som er 85 bpm. Mm-hmm. Og så kan du sidde og sige... Mm-hmm. Et eller andet, ikke? Mm-hmm. Så jeg valgte at gå med den her. Og hvis vi skal høre på det en hel sang, så skal der i hvert fald ske en lille smule mere, gerne. Så jeg fandt den her fløjte. Et eller andet. Og den har vi så liggende her. Det er også en freestyle-melodi, som jeg... Altså, jeg sætter den egentlig bare til at optage, og så kører jeg op og ned af skalaen, indtil jeg finder noget, jeg synes, det lyder fedt. Mm-hmm. Så de to sammen lyder sådan her. Og det er simpelthen for at skabe nogle harmonier imellem, så det ikke bliver sådan lidt for ensformigt, eller hvad? Ja, lige præcis. Altså, vi kalder det counter-melodier. Mm-hmm. Det vil sige, at du bliver hævet lidt ud af den originale melodi, sådan så øret bliver stimuleret forhåbentlig igennem hele sangen. Ikke? Smukt. Så ligger vi sådan nogle bundting. Jeg ved ikke, hvad det er for en lyd, for at være ærlig, men det lyder sådan her meget dyb, meget langt ned i frekvenserne. Mm-hmm. Og den ligger bare og giver lidt support også. Mm-hmm. Og så synes jeg, at vi mangler lidt top-end. Altså noget... vi kalder det også ear candy i producerverdenen. Så har jeg lagt sådan en lille klaver, der siger... Mm-hmm. Så hele det sådan lydunivers til sammen lyder sådan her. Vi slukker lige metronomen. Og så skal vi jo til... Nogle mener, det sjoveste, og andre mener, at... at det er det letteste, og whatever, det er jo op til hver enkelt person. Men vi skal lave en trommer, fordi hvad er et hiphop-beat med trommer? Det er i hvert fald ikke hiphop. Så jeg starter oftest med et clap, som lyder sådan der. Det var ret højt, jeg skruer lige en lille smule ned. Som bare ligger på hver anden takt, pretty much. Mm-hmm. Så for at give lidt bounce, lidt groove, så lægger vi sådan nogle... percussion-elementer, som ligger og... Så du ved, man kan stille og roligt begynde at mærke det i kroppen, ikke? Så kommer der en hi-hat, som ligger en lille smule travlt, for det er ret typisk for trap-genren. Normale trommeslager vil jo ikke lave men det gør vi i de her genrer. Mm-hmm. Og så skal vi jo have... Det, der gør, at bilen føles rigtig fed, når man hører beatet, det er jo noget bass og noget kick. Og de ligger bare oven hinanden. Basstonen ligger og skifter her. Mm-hmm. Og kicket ligger bare og følger med bassen. Så sammen lyder de sådan her. Så alle trommerne lyder sådan her. Så
Så jeg tænker, I kan mærke hiphoppen langsomt. Nu begynder det at dæmme. Vil man... Jeg laver lige en indskydelse. Ja. Hvis man nu var trommeslager, vil man så have lettere at lave sådan et beat? Altså have forståelsen af, hvordan man laver sådan et beat? Det vil jeg helt klart mene. Mm. Fordi trommeslager har jo bare, hvad kan man sige, et groove i sig. Altså sådan helt naturligt, især hvis de har spillet trommer i lang tid. Mm. Så de vil kende, du ved, de små lommer, du kan lægge tingene i og sådan noget. Mens sådan en som mig, som aldrig har spillet på trommesæt næsten, skal selv, du ved. Mm. Skal den ligge her? Mm. Skal den ligge, du ved? Altså, ja. Indtil jeg finder sådan trial and error, indtil jeg finder ud af, okay, der giver det mening at lægge de her ting, ikke? Fedt. Så du er mere sådan en, du lytter, rykker lidt, og siger, okay, der var den. Ja. Det er der, den ligger, ikke? Hvor de andre sådan teoretisk vil gøre det på en anden. Okay, ja. Og så et rigtig godt råd til alle producere, det er at lære klaveret i en vis grad, og så lære musikteori, fordi det gør bare, at ting lyder federe. Mm. Der er mange producere, der kommer igennem. Altså, jeg har set mange interviews med producere, der ikke aner noget om musikteori, og lige laver hits, så det er ikke essentielt. Mm. Men det har gjort min arbejdsproces meget, meget lettere. Mm. Okay. Modtaget. Jamen, så ender vi jo bare med sådan noget her cirka. Det er jo fedt. Og så kan man jo synes, hvad man vil om det, men det grundlæggende er jo bare, at det, hvis jeg kan lide det, så synes jeg, det er fedt, og det, altså, længere er den ikke. Og når ens ører stille og roligt bliver trænet til, hvad kan man sige, de genre, du selv lytter til, så vil du også på et tidspunkt kunne anerkende, okay, er det her godt nok i forhold til den målgruppe, jeg sigter efter, ikke? Har du allerede en eller anden, nu nævnte du før, at du også er i gang med en rapper og sådan nogle ting? Altså. Mm. Hvis du, når du sidder og laver sådan en produktion som den der, vil du også have en tanke om, at det kan jeg egentlig selv bruge, og så lave en form for rap-sang ud af det? Ja, altså, det er sådan meget forskelligt, fordi nogle gange så ender jeg med at lave et beat, jeg synes er for hårdt til den stil, jeg gerne vil lave. Mm. Og andre gange ender jeg med at lave et beat, som er sådan fuldstændig oplagt til det, jeg gerne vil lave af musik. Ikke? Så det er meget forskelligt. Det er også derfor, at jeg er både en kunstner, og så er jeg også en producer. Og du ved, det er ikke nødvendigvis, at jeg blander de to ting. Okay. Fedt. Så ja. Jamen, det var sgu da dejligt lige at komme lidt ind i din verden, om hvordan du arbejder her på FGU. Mm. Og vi håber selvfølgelig, du kommer mega langt med det. Det håber jeg også. Ja, og vi må lige snakke om procenter, når kameraet er slukket her. Lad os se på det. Jo, fedt. Lad os gøre det. Tjekket. Ha' det godt. Ja, i lige måde. Tak. Nu skal vi ind og snakke videre med Olivia og hendes kunde inden for musik. Det var så turen ind hos August, som laver beats her på FGU. Og som I nok fornemmede, så er han rigtig godt ind i det, og vi ønsker ham det bedste i fremtiden. Nu skal vi ind og snakke med Olivia, som har noget med TikTok-videoer at gøre. TikTok, hvordan har det med samspil at gøre? Det skal vi lige snakke med om nu. Kom med. Hallo. Hej, hej. Jamen, hvad pokker? Så kom vi lige forbi, Olivia. Ja. Ja. Kan du ikke forklare lidt om, hvornår du startede her på FGU? Jeg startede august 20. Og hvad dine tanker om, ligesom har gået her? Du ved, når du ligesom har gået her, hvad skal du så bagefter? Altså, der skal jeg på HF, ikke? Og læse til pædagog. Mm. Så det har overhovedet ikke noget med det her at gøre. Nej. Men jeg tror, at grunden til, at jeg ligesom startede, var ligesom fordi, at jeg havde brug for en pause fra det almindelige skole og 9. klasse og alt sådan noget der. Og så elsker jeg jo at spille musik og lave noget musik, så det vil jeg gerne lave noget mere af, lære noget mere om det. Og inden du startede på FGU, der kunne du selvfølgelig måske godt lide at lave musik, men er det blevet meget mere, efter du startede på FGU? Altså man kan sige, at jeg har fået en anden forståelse af det, og jeg har jo fået nogle flere kontakter, så det gør det lidt sjovere. Så ja, det er noget andet, end da jeg startede. Før var det bare sjovt, nu vil jeg gerne noget seriøst med det, ikke? Fedt. Ja.
Så vi har snakket om tidligere, så har du noget TikTok-videoer og sådan noget, yeah, med en masse følgere og sådan noget. Yeah. Som jeg forstår, det stikker lidt mere af, end hvad du lige tænkte i starten, det skulle eller sådan. Ja, altså det startede med, at August sagde til mig, ej, jeg synes, du skal lægge din musik op på TikTok. Og jeg var sådan, ej, jeg ved ikke helt, fordi jeg vil ikke udstille mig selv, og det bliver sikkert ikke til noget. Så lagde jeg nogle videoer op, og det var ikke, fordi det gik vildt godt, men det var egentlig meget hyggeligt. Og så lige pludselig, så stak det bare helt af. Jeg vandt en sangkonkurrence, og jeg mødtes med ham der, og så stak det bare helt af. Det er fedt. Ja, det er dejligt. Genialt. Det giver noget motivation, ikke? Jo, er det, tænker du, kunne det også, man hører jo lidt i krogen om, at det kan gå ind og blive en levevej faktisk. Har du haft det i bagtanken, ligesom, eller holder du fast i din... Altså, jeg ved det ikke rigtigt. Det er ikke, fordi jeg tænker vildt meget over det, men lige nu prøver jeg ligesom at skabe min fanbase, som jeg måske kan bruge senere hen, hvis jeg gerne vil lave noget med musikken. Men det er egentlig også bare for sjov at få noget motivation og noget anerkendelse også. Fedt. Ja. Nu snakker du om musik på TikTok. Ja. Hvad er det for noget musik? Og hvordan startede det? Altså, det jeg lægger op, kan man sige, det er sangen fra 10'erne, Joey Moe, Burhan G, alle sådan nogle ting, ikke? Men det er fordi, det folk kender, så det er egentlig bare coversangen, og så siger jeg noget inden, som folk kan relatere til, fordi så mærker de sangen på en anden måde. Og det gør jo ligesom, at man får likes og følger og alt sådan noget der. Så det er det, jeg laver. Så du kommer simpelthen med dit bidrag til en coversang? Ja. Er det noget, hvor du ligesom tænker, at altså vælger du sangen ud fra emotions, eller hvad hedder sådan noget, følelser og sådan nogle ting, jeg siger? Ja, det gør jeg. Mm. Men også, hvad folk godt kan lide at høre, eller hvad der rammer folk, for det, der rammer folk, det er det, der virker. Mm. Men det er også godt, altså det er det, jeg også godt kan lide at lave, så det er ikke kun, fordi det er det, der virker, men det er det, jeg godt kan lide at lave. Fedt. Ja. Hvad er du i gang med nu? Jamen, lige nu prøver jeg faktisk at sidde og finde nogle sange til TikTok. Hvad der ligesom passer. Fordi jeg føler, at jeg har brugt det hele. Så jeg skal lige i gang med at finde nogle flere sange. Der er jo et stort katalog, kan man sige. Ja, det er der. Nå, jamen, så fik vi da lige et indblik i Olivias verden. Og hvis man kigger, prøv at kigge op på døren en gang der. Det er jo The Yellow Studio, siger jeg bare. Det er ret bladet. Ja. Og ligesom indkranser sig selv her. Det er jo fedt. Men det var sådan set det. Yeah. Vi skulle sådan set bare lige kigge forbi og høre, hvordan det stod til, og hvad du ligesom bruger tiden på FGU. Det er orden. Det er godt. Yes. Ha' det godt. Lige måde. Thank you. Vi er nu kommet over fra Samspil, og er røget ind i køkkenet, hvor vi skal snakke med en af pigerne, der arbejder ude i køkkenet. Hun har været et stykke tid, og hun gør det sindssygt godt. Og vi skal lige have en lille snak med hende nu. Kom med. Hallo. Går det godt? Det går stille. Det er godt. Vi kommer bare lige for at spørge lidt ind til, du ved, mens du står og ordner tomatoes. Yes. Dit ophold her på FGU, ja. Hvordan kom det ligesom i stand? Hvad gjorde, at du startede her? Hvad der gjorde det? Altså, det er faktisk lidt en sjov historie. Ja. Det startede med, at jeg gik på efterskole. Mm. Og jeg måtte ikke gå der mere. Og så sagde de så, hvad med FGU? Og jeg var sådan, FGU? Som om jeg skal på FGU. Og så var det sådan, ej, giv det nu en chance, kom nu. Og så kom jeg så herop til en rigtig god samtale og snakkede med en sød en. Og så tænkte jeg, det kunne egentlig godt være noget alligevel. Og så fik jeg så lov til at komme ned og se køkkenet, som jeg rigtig gerne vil på. Og så tænkte jeg, det kunne faktisk godt være noget for mig. Og så fik jeg så lov til at prøve det lidt. Og så fandt jeg bare ud af, det her det var faktisk lidt ligesom efterskolelivet. Så det gad jeg godt. Og så fik jeg så lov til at starte, og så heldig jeg nu var. Og så derfor, så er jeg her. Ja, hvordan kan det være, at du lige valgte køkkenet? Er det fordi, du er altid interesseret for maden? Ja, og jeg vil gerne madvejen, så det var jo oplagt, at det var her, jeg skulle være. Ja. Hvad, når du så har lavet rigtig mange hakkebøffer her, hvad skal du sætte på efter jeg har været her på skolen, jamen, så håber jeg, at Jens han har gjort det så godt med mig, at han kan føre mig et sted videre, og så jeg kan blive der, indtil jeg så tænker, ej, nu vil jeg ikke være her, og så når jeg så vil noget andet. Ikke? Okay. Så det er drømmen og ønsken. Det er genialt. Ja. Det er smukt. Laver du meget mad derhjemme selv? Det gør jeg, ja.
efter en travl dag her? Efter en travl dag her, så går jeg alligevel hjem og laver mad til familien, når de kommer sent hjem. Så. Fedt. Man skal jo hjælpe hinanden derovre. Det er jo lige præcis det. Vi vil også bare lige hilse på. Selvfølgelig. Jamen, tak for det. Selv tak. Det var så turen over på Samspil, hvor vi snakkede med August, som sad og lavede lidt beat til noget rapsang, hvor man lige sådan kom lidt ind i hans verden i, hvordan man kan lave et beat. Så var vi inde og snakke med Olivia, som laver TikTok-videoer, og vi var ude på køkkenet og snakke med Cecilie, som fortalte lidt om hendes fremtid også. Nu skal vi en tur på Træ og Maler, og der har vi mødt William, som fortæller lidt om hans måde at starte op på FGU, og hvad hans fremtidsplaner er. Bagefter så triller vi over på Auto, hvor vi har snakket med Philip, og han fortæller os lidt om, hvordan det er at gå på FGU. Det kommer jeg. Så landede vi over på Træ og Maler her på FGU i Frederiksværk. Og som I kan se her, så er de i gang med at bygge et skur, annex, eller hvad man kan kalde det. Og der er alle mænd, de er på, men en vi lige skal snakke med, han hedder William, og han står lige herovre. Hej. Hej William. Hej. Hvor lang tid har du gået her på FGU? Åh, det er min andet år det her. Det er andet år? Det er andet år. Så når du er færdig her, hvad skal du så? Så skal jeg ud og være tømmer på et andet firma. Ja. Og så vil jeg blive færdigudlært der. Ja, er det noget, der allerede er kommet i stand nu? Ja, det er allerede fikset og gjort i orden. Det er jo helt okay. Og det er igennem skolen her? Det er igennem skolen her. Sådan. Hvordan opdagede du egentlig, at du skulle på FGU? Jamen, jeg vidste egentlig ikke, hvad jeg skulle. Jeg startede faktisk med at komme på en efterskole. Og det fandt jeg bare ud af, at det var ikke lige mig. Og så skulle jeg lige finde en skole, jeg kunne være på. Og så kom jeg her og fandt faktisk ud af, at det var faktisk et rigtig, rigtig, rigtig fedt sted at være. Så nu fandt jeg en vej, og det er så tømmer. Og så er planen, at så uddanne sig videre bagefter det. Fordi at, der er mange... det åbner sig virkelig op for at være her. Der er mange muligheder, man kan komme til. Hvordan sådan kammeratskab og sådan noget? Det... Kammeraterne, de er fantastiske. Ja. Det er helt fantastisk. Ja. Altså, man kan ikke spørge for bedre venner heroppe, det kan man ikke. Også selvom der kommer folk fra forskellige baggrunde her, så er alle så venlige. Det er det virkelig. Hvor meget i forhold til sådan en hverdag her på 3, kommer en lærer med ind over? De kommer lige af og til, de tjekker op på, hvad det er, de satte os til. Ja. Og så forventende rose eller ris. Ja, ja. I sådan et opgave som den her, med sådan skure som det her, hvordan kommer det i stand, og hvordan, altså når det hele ligesom skal sættes i gang, hvordan foregår det? Jamen, det sker egentlig bare det, at du starter med at snakke med vores lærer, og så siger han til dig, at han lige skal have en dag fri eller et eller andet, før at lige lave nogle skitser til et hus. Og så samme dag, så køber han materialer ind. Så nogle dage efter, så kommer materialerne, og så skal vi begynde at lægge fundamenter op, så det bliver lige. Han hjælper med at lige sætte det hele op til at starte med, få det hele i vatter. Og så sætter han sig i gang med noget, og så går han over og tjekker til nogle andre. Så har vi lavet et fundament, og så kommer han tilbage, og så tjekker han alt er i orden. Og så giver han de næste opgaver. Så det er sådan, det virker. Sådan. Hvordan har I noget færdigt projekt? Er det der skur derovre for eksempel, er det noget, som I har lavet? Ja, det er det. Den har vi lige lavet. Ja. Nu er maleren så i gang på den. Okay, skal vi ikke gå derover og kigge? Ja. Vi kommer lige over. Det er rigtig pænt, hva'? Ja, det er rigtig flot, jo. Ja. Hvor lang tid har I været om at bygge sådan der? Det har taget rigtig lang tid. Ja. Fordi at det var stort set kun mig, der hamrede de der i. Okay. De der klemmelister, det er udhæng, som du ser lige nu. Eller den beklædning, som du ser lige nu. Ja, ja. Den var noget værre lort. Ja, okay. Så det tog noget tid at banke i. Ja.
Men er det så er det noget, man kan lave på bestilling, for eksempel? Altså, hvis jeg kommer og gerne vil have sådan en skur som det der, for eksempel. Yes. Så kan jeg godt få lavet sådan et. Så kan du godt få lavet sådan et. Sådan. Det er simpelthen fantastisk. Så kommer det med isolering, strøm og internet. Sådan. Så det er helt pakken, simpelthen. Ja. Det er simpelthen så smukt. Jamen, ved du hvad? Du har simpelthen givet os svar på, hvad vi har brug for at høre i dag. Ja. Så vil vi løbe videre til den næste værksted. Det gør jeg godt. Tak for det. Så lidt. Det er godt. Ha' det godt. Ha' det godt. Hej. Hej. Så landede vi over på Auto, og herover der er det jo, hvis du lige kan få lavet din bil, så er det da her, du skal have lavet det. Vi skal ind og snakke med Philip nu, lige for at høre, hvorfor startede han på FGU. Kom med. Hej Philip. Goddag. Vi kommer lige at stille nogle spørgsmål. Ja, selvfølgelig. Hvorfor valgte du at starte her på FGU? Ja, fordi lige siden folkeskolen har jeg altid haft lyst til at rode lidt ved biler, og så fik jeg jo chancen til at starte her. Så jeg synes, det er sådan mega hyggeligt at være her, og vi lærer altid noget. Sådan. Ja. Hvor langt har du gået her, Fjell? Jeg har gået her i 3 år. Ja. Men med minimum skal man være her i 2 år, men jeg har fået lov at være lidt ekstra, fordi jeg har virkelig lyst til det. Det er meget fedt. Ja. Når du så er færdig her, Fjell, hvad skal du så? Så tror jeg gerne, at jeg starte som automekaniker. Ja. Så uddannelse efter her? Ja. Ja. Fedt. Jeg glæder mig helt vildt. Det glæder jeg at høre. Jamen, tak for snakken. Jo, tak. Det er godt. Hej. Hej. Det var så en lille rundtur på Tre og Maler. Og ind på Auto, hvor vi henholdsvis har snakket med William, og hvor vi bagefter snakker med Philip. Og som man nok kan høre, så er de rigtig, rigtig glade for at gå her på FGU. Det var sådan set alt for nu, og vi glæder os rigtig meget til næste uge, og vi ser lidt mere rundt her på FGU Nordsjælland i Frederiksværk. Ha' det godt!